Ja, så er det ved aftens hovedarrangement. Og det er Kasper og Marie-Louise. Og nu skal I være søde ved dem, fordi at de her folk, de bliver kaldt kættere alle mulige andre steder, hvor de går. Jeg tænker i hvert fald folk, der tager kritisk stillingtagen til tingene. Og det viser sig jo, nu skal jeg ikke afsløre alt for meget, men det viser sig jo, at da Kasper han sad der og kløede sig, og så ikke kunne lade være, og så siger, prøv lige at høre, jeg lige... Så sidder Marie-Louise derhjemme og følger med, og så siger hun, det er noget af det, vi har snakket om her i meget lang tid, så hun har beskæftiget sig med sig ind. Så at samle dem begge to, sådan en aften som i aften, det skal der ikke så meget oversættelse til. Det skal bare en Flemming Becker, der siger, I har bare at være her. Ja. Var det ikke sådan? Jo, det må man sige. Jeg havde faktisk ikke sagt ja, og så kunne jeg ikke forstå, hvorfor der var så meget aktivitet inde på min hjemmeside, og der var nogen, der skrev til mig, og ej, hvor er det for spændende, det du skriver, og sådan noget. Og sådan, ja, Flemming, han er en af mine venner, han har sendt mig et link, og så tænkte jeg, nå, okay, og sådan, jeg var da godt klar over, at Kasper havde spurgt om Flemming, om jeg måtte komme med herop, og så havde jeg sagt til Kasper, ja, men, altså umiddelbart ja, men kan vi ikke lige snakke sammen, og sådan. Og så jeg går lige ind og kigger på Flemmings Facebook-side, vi er venner derinde. Så lå der sørge med et arrangement i Sankt Thøre, hvor jeg stod på plakaten. Og så tænkte jeg bare, okay. Det er faktisk bedre. Han havde lagt det op, før jeg havde spurgt dig. Jeg havde sagt til Flemming, jeg vil gerne lave det. Men jeg vil snakke om det, eller forlængelse af det, jeg lavede tidligere. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig, hvis jeg skulle gøre det, og invitere Marie-Louise med. Og så sagde jeg, hvem er Marie-Louise? Så sagde jeg, det er Marie-Louise. Hvad hedder hun til efternavn? Sådan og sådan og sådan. Og inden jeg får spurgt dig, så ligger det deroppe, og så er du solgt til offentligheden. Jeg kan slet ikke genkende noget. Ja, men jeg havde også fået 4 spammeddelelser på min firmaprofil om, at nu skulle jeg se at komme i gang. Så tak Flemming for at give mig sparket til at komme i gang med at komme ud og fortælle om noget af alt det, jeg har siddet og rodet med i de sidste 4 år. Og jeg blev jo bare, ja, jeg kan jo lige så fortsætte her og fortælle, hvordan jeg jo så, jeg har jo en lille gruppe nede på Facebook, eller vi var 3 tøser, der gik sammen om at starte en gruppe under Vågne Kristne. Og den var jeg togholder i, og var også med til nogle Zoom-møder sammen med Jon og flere af de togholdere, der også er her i dag. Ja, så her, vi har jo så også studeret Bibelen i den her gruppe, og vi er bare nysgerrige og stiller spørgsmålstegn ved alt. Det er jo noget af det, coronakrisen har lært rigtig mange. Det er at begynde at stille spørgsmålstegn ved, hvordan tingene er. Og være åbne for, at der måske er noget andet og noget dybere liggende. Så det gjorde vi i vores gruppe, og vi opdagede nogle ting. Og det er så det, jeg blandt andet vil fortælle jer om i aften. Så vi har følt os sådan rimelig alene dernede på Falster. Og vi havde ikke rigtig tænkt, at der var nogen andre i Danmark, der tænkte, som vi gjorde. Så da Kasper han lavede sin video, så jeg havde set 10 minutter, altså så kunne jeg simpelthen ikke være i min krop. Jeg blev simpelthen nødt til, Kasper, det er jo for vildt, det der du siger, det har vi arbejdet med i nogle år nede hos os, og vi bliver nødt til at snakke sammen, og jeg tror, var det senere samme aften, eller var det næste dag, eller sådan noget, så talte vi sammen, og så har du været nede og besøgt vores gruppe nede på Falster, og ja, så har vi bare talt en del sammen siden, og mange gange, når vi sidder og roder med noget, så sidder den anden og roder med det samme, eller omvendt. Og når vi vi ringes lige ved en gang imellem, for lige at koordinere, det har vi gjort en gang, tror jeg, i forbindelse med det her, at vi skulle sådan lige koordinere, skal vi ikke lige beslutte os for, hvad vi egentlig skal tale om? Altså vi kender jo godt sådan det overordnede, og så hver gang vi har gjort det, så er det endelig sådan en 2 timers lang samtale, hvor det bare, jo, har du læst kapitel 32? Og så kører den bare i 2 timer. Men skal vi ikke gå i gang?
og så sige, at det var introduktionen, og så kigge lidt nærmere på, hvad det er, vi egentlig har fundet ud af. Jo, lad os bare kaste os ud i det. Er I klar til at sluge en kamel eller to? Ja. Eller I kan godt spise en dessert, tænker I? Ja. Skal vi beholde mikrofonen? Ja, det tænker jeg. Det er rigtig godt. Ja, vi tager den lige med herover. Måske sådan lige en kort introduktion, og så vil jeg gerne have, at du fortæller oplægget og hvad det overordnet er, og så lægger ud med den første del af det. Men det bliver sådan lidt en forlængelse og videreuddybning af det, jeg allerede har lagt op, det som bragte os sammen intellektuelt. Så det bliver, noget af det bliver sådan lidt en gentagelse og videreuddybning af det, jeg allerede har sagt, og så kan jeg godt love, at der er et par nye ting, som vi har fundet frem til hver især og sammen, fordi der er en helt ny ting, som vi fandt ud af, da vi sad og snakkede i over 2 timer forleden dag til lige sådan at planlægge, hvad det var, vi skulle tale om. Der kom vi frem til en af de uforløste ting, som vi har siddet med, og det nåede vi faktisk frem i den sådan fuldstændig uplanlagte samtale, vi havde. Så jeg glæder jer til, at der kommer noget helt nyt i aften. Ja, og det er altså med visse forbehold. Jeg er sådan totalt nørdet, og jeg skal helst gå med livrem og seler, så derfor så graver jeg og graver. Så, planen er, at vi her den første halvleg kommer med noget opfølgning på blandt andet Kaspers video. Og så har jeg altså selv også haft lavet en live-video, hvor jeg også fik sådan en moderne inkvisition nærmest. Den vil jeg også gerne lige sådan følge op på, fordi der blev spredt en masse på Facebook om nogle af de ting, jeg havde sagt. Så dem følger vi lige op på til at starte med. Og så kommer vi til at snakke om, hvem er Jehova, hvem er Elohim. Altså vi vil gerne prøve at gå ned i nogle af de bibelbegreber, som der er i Bibelen, som vi mener er vigtigt for egentlig at kunne forstå teksten. Fordi der ikke bare er Gud og Herren alle vegne. Og så kommer vi også til at snakke lidt om, hvad det er. Jehoshua, han prøvede at fortælle os omkring sin far og Jehova. Og så efter pausen, så vil vi tale lidt om sådan den indre vej. Altså hvad er det, Jesus han indbyder os til, hvor vi blandt andet vil komme ind på det at have lys på lampen, og noget omkring kærligheden, og hvordan vi kan bevare vores tempel rent, altså have de hvide klæder. Vil du kaste dig ud i det, eller skal jeg lige lave en enkelt, som jeg godt vil bruge som sådan et overordnet. Altså jeg blev beskyldt for rigtig mange ting, og 3 af dem, det var vranglærer og falsk profet og kætter. Og jeg vil sige til alle dem derude, der har beskyldt mig for det, ja, I har fuldstændig ret. Det er vranglærer. Vi vender vrangen ud på læreren. Det er det, der er hele pointen med det, vi laver. Så bliv endelig ved med at beskylde os for det, fordi så ved vi, at vi gør det rigtigt, så længe det er tilfældet. Yeah. Vi vil også gerne kaldes kættere, fordi kættere, det er vel noget, der minder om Katar. Og katarerne, de afstedkom af essenerne, som er helt tydeligt for os i hvert fald, at det var dem, Jesus udsprang af, eller i hvert fald, det er dem, han ligner mest. Ja. Så det kan vi tage. Nu kan I så gå hjem og studere dem, men det er ret tydeligt, når I læser om dem. Og essenerne, de går tilbage 300 år før Jesus. Så da Jesus han kom, så var det sådan, de kiggede op og sagde, jamen det er jo sådan, vi har levet de sidste 300 år. Her kommer mesteren, som inkarnerer det og manifesterer det for os i levende liv. Så, og så med hensyn til falsk profet, altså jeg har aldrig nogensinde profeteret noget, i hvert fald aldrig gjort det i Guds navn, så jeg kan ikke rigtig forstå, hvordan man kan blive beskyldt for falsk profet, når man ikke har profeteret. Og så er jeg også blevet kaldt antikrist, og det er jo pudsigt, hvordan vi kan være antikrist, når vi bruger Jesus
eller Jehoshua, som måleenheden og som selve barometeret for, hvad der er rigtigt og sandt. Og vi kontrasterer, det vil vi gøre sådan i nærmere detaljer, netop hvad Jesus han siger om faderen, og så alle de karakteristika, som man kan finde frem til, som Jahve er. Og så vi bruger Jesus som målestokken for det. Så det håber vi sådan lige kan få placeret den. Så er jo den eneste kritik, jeg er blevet udsat for, udover de der sådan beskyldninger. Det minder jo om 2020-2021, hvor du fremlagde 200 siders data og viden osv., og så blev du kaldt konspiratoriker. Er der en anden historie, vi kender? Er der nogen sølvpapirshatte her? Og jo mere information du kom med, jo mere du bad dem om at henvise til nogle ting i teksten, som du havde fundet frem til, ikke i dataen osv., jo mindre vil de engagere sig med dig, og kaldte dig jo så bare konspiratoriker. Og så, som jeg altid spørger, er der en historie, vi kender, som går cirka 2.000 år tilbage, der minder lidt om det her, hvor en statsleder, han siger, jeg kan ikke finde ham skyldig i noget, der er intet af det, han har gjort, der er forkert. Og svaret, det er så, korsfæst ham! Og så siger han 2-3 gange, jamen jeg kan ikke finde noget, altså han er uskyldig, for det beskylder ham for, hvor til svaret er igen, korsfæst ham! så vi vil gerne vende tilbage til studierne og kigge ordentligt i teksten. Så det var sådan lige min introduktion til at følge op på det, der skete tilbage i tiden. Men vi lægger ud med Gudegalleriet. Er det det, vi starter med? Ja, det kan vi godt. Ja. Gudegalleriet, det viser os, at der rent faktisk er flere guder, og der ikke bare er Jehova. Og det gør vi i salme 82, hvor vi hører om, jeg ved ikke om, har du den på dansk egentlig? Jeg har den på dansk. Ja, så kunne du måske jeg har være, den på du gammeldansk, og jeg har den på nudansk. Fordi det er jo også det, der er interessant, og noget af det, som har optaget mig meget. Altså fordi dengang jeg startede med at studere Bibelen, der købte jeg bare sådan den der nyeste 2020-udgave. Men fordi jeg er nørdet, så fandt jeg ud af, at der var fejloversættelser i den. Der var ting, der var direkte forkert, og som dem, der har oversat den udgave, også har indrømmet, at de har lavet forkert. Jeg har så altså aldrig nogensinde fået tilsendt et tilrettet ark med de fejl. Og så tænkte jeg, så må det jo så være, altså da jeg så begyndte at rode, så kom jeg så frem til, at det var så King James, der umiddelbart var det, man skulle læse, hvor i dag, der er jeg så lidt i tvivl om det også. Det er jo, når der er 900 bibeloversættelser plus, så er det faktisk ikke helt så nemt at grave i tingene. Det vil du vel også give mig ret i, Kasper, at det nogle gange kan være en udfordring, når man sidder og skal prøve for eksempel at finde ud af, hvad står der egentlig i den oprindelige tekst. Og der bruger vi begge to det, der hedder Bible Hub. Det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kender. Men der kan man gå ind og så se bibelversene, og så komme ned og finde det oprindelige, der står i hvert fald i den, hedder det ikke den masoretiske tekst. Ja, og så har vi så Septuagint, og det er faktisk den tekst, som Jesus refererer til. Og der har jeg bare også opdaget, at fra den ene til den anden tekst, at der også er rigtig mange forskelle. Så nogle gange, når man skal sidde og grave i det her, så bliver man faktisk nødt til at kigge i rigtig mange bibeludgaver for at prøve at finde hoved og hale i, hvad der er hvad. Du har lavet en video om at bruge Bible Hub, ikke sandt? Jeg har tilknyttet min hjemmeside, som hedder hjemrejsen.dk. Der har jeg inde på YouTube en kanal, der også hedder Hjemrejsen. Der har jeg lavet en playliste, der hedder Bibelstudie, tror jeg faktisk den hedder. Der har jeg lagt 3 videoer, hvor man kan gå ind og se, hvordan kan man bruge Bible Hub til at gå i detaljerne med teksten. Men det kunne være, at vil du læse op, hvad der står i salme 82? Ja. Jeg kan bare holde den. Altså, det er okay. Gud træder frem i gudeforsamlingen. Allerede der burde folk klø sig lidt i hovedet og sige, Gud træder frem i gudeforsamlingen. Blandt guderne holder han dom. Hvor længe vil I
dømme uretfærdigt, spørger han, og tage parti for de ugudelige. Skaf de svage og faderløse deres ret, frikend de hjælpeløse og arme, udfri de svage og de fattige, red dem fra de ugudeliges magt. De forstår og fatter intet, de vandrer i mørke, jordens grundvold rokkes. Jeg har sagt, I er guder, I er alle sønner af den højeste. Dog skal I dø som mennesker, og I skal falde som er stormændene. Så der er altså også nogle stormænd. Rejs dig, Gud, hold dom over jorden, for du har alle folkene som ejendom. Og der er det jo så det interessante her, at der er jo så det her, det starter jo så med, at Gud træder frem. Men hvem er Gud så? Når man så kigger i min udgave her, som er King James, så starter den så med, det er jo så på engelsk, jeg håber, er der nogen her, der ikke forstår engelsk? Stort set. Okay, du har så lige fået det på dansk så. Men der står, at altså Gud står i den her gudeforsamling. Og når man går ind og kigger på, hvem Gud er her i vers 1, så er det Elohim. Og Elohim, det er Gud i flertal. Så i princippet, så i stedet for, at der står Gud træder frem i gudeforsamlingen, så står der faktisk, at guderne træder frem i den her forsamling. Undskyld, jeg har lige haft ligget syg ret længe, så jeg er stadigvæk lige lidt. Men de træder frem foran The Mighty One, og The Mighty One her, der står der i den oprindelige tekst, Elion. Og Elion er den øverste i den her gudeforsamling. Og så ved jeg ikke, om vi skal gå til 5. Mosebog. Ja, der er kapitel 32, tænker du på? Ja. Ja. Altså der er sådan 3 hovedkapitler for det her med gudegalleriet tilbage i Bibelen. Der er også andre, hvis man går til Nag Hammadi og nogle af de der ældre skrifter. Du har lige noget. Hvis man må stille spørgsmål. Ja, why not? Ja. Det var fordi du siger, du refererer til Elion, og så siger du den oprindelige tekst. Og det må du meget gerne lige udpensle, hvad du mener. Men mener du så Septuagint? Eller Ja, det har så været den masoretiske tekst. Det er Ja. meget vigtigt lige Ja. at lige pensle ud. Ja, det skal jeg gøre fremadrettet. Ja, faktisk er det primært den masoretiske tekst, jeg vil referere til. Fordi det er ret nyt for mig, at der også er den her Septuagint-udgave, som egentlig var den, som Jeshua refererede til. Og det mener jeg faktisk er vigtigt. Og det er jo også noget af det, der gør, at jeg tror, at vi har misforstået rigtig mange ting af, hvad Jesus han siger, fordi vi har en udgave, som han ikke selv refererer til. Og faktisk de fleste kristne retninger bruger den her masoretiske tekst, frem for at bruge Septuagint. Og den masoretiske tekst, den er på hebraisk, ikke? Den er på hebraisk, ja. Septuagint er på græsk. Det er jo så Det er også oversættelsen. vigtigt at have med. Ja, så tak fordi du lige byder ind med det, så vi får det på plads. Ja, bare spørg løs. Også hvis der er noget, der ikke hænger rigtig godt sammen og så videre. Der er som sagt, der er 3 steder i den bibel, vi har med at gøre, som sådan introducerer det her gudegalleri. Og når man så først får det på plads, begynder at slå de oprindelige ord op, som er blevet brugt i den her forstand, og jo længere vi kommer hen i oversættelserne, jo mere udvandet bliver det i den forstand, at der står kun Gud efterhånden, eller så står der Herren. Men og jo længere du kommer hen, så står Herren ikke engang, altså når det henviser til Jahve, så står det ikke engang med blokbogstaver, så står det med almindelige bogstaver. Både Adonai, Herren, altså en øverste, en mester, en eller anden, som er højrestående, og Herren for Jahve. Så det begynder at blive fortyndet, så man ikke kan distinguere med de her ting. Og der kan man se forskellen, jo længere man går tilbage, jo større er de her distinktioner, så man kan se, at det er forskellige, nu siger jeg personer, men altså forskellige
entities, vi taler om. Det er forskellige guder. Eller Elohims. Og de har forskellige titler, og de har forskellige, navne. Og der er som sagt 3, der er salme 82, som vi lige har læst op. Så er der kapitel 32, som vi går kigge lidt nærmere på nu, i 5. Mosebog. Og så er der i Jobs bog, så jeg gennempløjede hele Jobs bog forleden dag, efter vi havde snakket sammen, og slog op i de oprindelige skrifter, hver gang der stod Gud og Herren, og hvad de ellers var, og fandt frem til, hvem er det egentlig, der er tale om her. Og jeg ved ikke, hvordan I har det, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har læst Jobs bog hele vejen igennem, men den er meget forvirrende. Altså, den er svær sådan at få samling på, og vi har altid fået den fortalt sådan, at det er... Nu tager jeg lige lidt om Jobs bog, inden jeg kører videre med kapitel 32 i 5. Mosebog, fordi det er vigtigt, og det er også en helt nyt for mig. Vi har hele tiden fået at vide, at det er Gud, der prøver Job for at teste, om hans tro er sand. Men alle steder i Det Nye Testamente, og der har jeg en masse referencer på, som vi kan gå igennem, eller så kan I bare spørge mig, og så deler jeg det med jer, hvor Jesus netop siger, at Gud prøver ikke, Gud tester ikke. Og i øvrigt det ord, der bliver brugt for teste, nu har jeg ikke, det står på en af de her sider, som jeg kan slå op lige om lidt, når du tager mikrofonen, men det er det samme som friste. Så det er jo selvfølgelig det samme ord, der bliver brugt, da Satan eller djævlen, han prøver, tester Jesus i ørkenen. Og det er sådan nogle ting, man begynder at gøre sig bevidst, når man arbejder på den måde, vi gør. Det er, at så kigger man på det oprindelige ord, der er blevet brugt. Så går vi ind i BibleHub og kigger på alle de forskellige, de ældste skrifter, hvor det ord det er, både på hebraisk og på græsk. Og så går vi ind og ser på, i hvilken anvendelse har der haft i skriften andre steder. Og når der har haft en anvendelse mange, mange gange, så er det det, der er det nærmeste. Derudover så er der hele etymologien bag det ord, både i den græske og den hebraiske. Så det betyder, at man begynder at få en rigtig god forståelse for, hvad er det egentlig, der bliver sagt her. Fordi det er oversat med frister. Men hvis det er det samme ord, der er rigtig mange ting eller prøver, så viser det sig faktisk, at det er frister. Så det er nøjagtigt det samme, som Jesus blev udsat for. Og vi ved, at faderen frister ikke. Det gør Satan. Så nu allerede med sådan en lille bitte del, hvor man sådan graver lidt dybere, så kan man se, aha, det er det, og det er Jahve, der gør det for Job. Så Job, han har en oprindelig Elohim-gud. Det kan være, vi ved så ikke, om det er mange forskellige guder, det der gudegalleri, eller det er en bestemt gud. Det kan være ligesom græske guder, at der er en 12 forskellige olympiske, og han er måske en af dem. Men han lever et rigtig godt liv. Og så pludselig så træder den her anden karakter på banen, som hedder Jahve, og han frister og tester Job. Fordi som Satan, som han møder, som har gået jorden frem og tilbage, op og ned, descent, ascent, fra det inderste af jorden og op, så alene det. Og igen, man skal ind og kigge på de oprindelige ord, og så er det det, der står. Han har ikke bare rejst jorden rundt, han har været fra inde i jorden og op. Det betyder, at han har bevæget sig dernede, hvor alt det dårlige det foregår. Og han kommer så nu og siger til Jahve, skal vi ikke have den her lille leg med ham her? Så grunden til, at Job han gennemgår alle de her fortrædeligheder, al den ulykke, der pludselig falder over ham. Først så er det hans ejendom, der ryger, og dernæst så er det hans helbred. Det er jo aldrig noget, Gud kunne finde på. Gud, altså den Gud, vi kender til, faderen, det som Jesus omtaler som faderen, det skal vi nok komme med en masse citater på, når vi skal sammenligne Jahve med Jesus. Men det er det, der sker. Og så kommer der så 3 venner af Job, som prøver at gå i rette med Job over det, der sker. Og siger, at du bliver nødt til sådan ligesom at overlade dig til, at det er Gud, der bestemmer, og sådan går det. Du kan ikke være selvretfærdig. Og Job, han er sådan helt oprigtig. Jamen, jeg har ikke gjort noget. Jeg har hele mit liv har jeg holdt mig til Elohim, min Gud, og jeg har levet retfærdigt og godt, og passet min familie, osv. osv. Jeg forstår ikke, hvad der er sket for mig. Og det ved vi, og det forstår vi kun, fordi
Vi ved, han tilbeder Elohim i begyndelsen, og så træder Jahve ind på scenen sammen med Satan. Satan overtaler Jahve. Er der noget sted i det nye testamente, I kan se Jesus blive overtalt af Satan? Nej vel. Men det er det, der sker. Jahve, han siger oven i købet, jeg tror det er kapitel 2 et sted, nu skal jeg simpelthen prøve at finde det bagefter, når du taler, at han lod sig overtale af Satan til at køre det her eksperiment. Så de der 3 venner, de rettesætter ham. Job, han bliver ved med at forsvare sig, og så siger de, det er fordi Job, han er genstridig, ikke? Og han kan ikke, han sætter sig op imod Gud, og det er overhovedet ikke det, der sker. Og først til sidst, så kommer der en fjerde på banen, som giver ham den store, altså den store skal ud. Det er den yngste af de 4. Og til sidst så overgiver Job sig så, og så siger jeg, okay, fint, nu er jeg sådan ligesom din nye hersker. Og så får han fordoblet sine verdslige rigdom. Og hvad siger Jesus om faderen? Skal det i himlen, ikke på jorden? Er det ikke sådan, det er? Jahve, han kan give dig verdslige skatte. Ja, der kunne jeg altså faktisk godt lige tænke mig at indskyde her, fordi noget af det, vi også kommunikerede om den anden dag, det var jo blandt andet det her med Jakob, som slås med en engel. Men det kunne selvfølgelig også være, at vi lige skulle tage kapitel 32 i 5. Mosebog og tale om den. Fordi i kapitel 32, der hører vi om, at hele jordens befolkning bliver splittet op i 70 nationer, og at Jehova får sit arvelod, og at det arvelod er Jakobs folk. Og der mistænker jeg jo så lidt, at den her sådan, engel, som Jakob efter sigende slås med ude i ørkenen, det står også i kapitel 32, at lige så snart han får tildelt Jakob som sit folk, så fiser han ud i ørkenen til ham, og simpelthen vogter over ham, fordi at nu er Jakob hans øjesten. Og så er det jo så, at Jakob han jo møder den her mystiske skikkelse ude i ørkenen, som kommer til ham, som han slås med. Og som minder meget faktisk om Jobs historie, hvor Job han også kæmper en kamp for at tilhøre Elohim, som er hans oprindelige gud/guder. Vi ved også, at jøderne i sin tid troede på flere guder, men det fik Jehova jo så også lavet om på, fordi der var kun ham, for han var en jaloux gud, så der kunne kun være ham. Så der tænker jeg bare, at hele den historie om Jakob, og han siger jo også, at altså, han kalder det her sted for, er det Peniel, eller sådan i den stil, og fordi det er her, han har mødt Gud ansigt til ansigt. Og der synes jeg jo faktisk også, det er interessant, og det er også altså en af de ting, som Jesus faktisk prøver at fortælle os, det er, at han siger, at ingen på nær ham, altså Jesus, har mødt faderen. Her der har vi Jakob, der møder faderen, eller han møder i hvert fald Jehova face to face, og vi hører også om for eksempel Abraham, han møder også Jehova face to face. Sara er endda så venlig at lave mad til Jehova, og de bespiser Jehova, så han er jo også meget fysisk, hvilket også er det, vi hører i salme 82, at de her sådan, Elohim, som er guder, er dødelige. Så det giver mening, at Jehova rent faktisk, fordi at Jehova er en Elohim, det vil I høre lige om lidt, når du læser kapitel 32, de vers, der handler omkring det. Har du fundet dem? Ja, lige et par ting til i forlængelse af det der. Jesus siger, jeg tror det er Matthæus 23, ingen på jorden er jeres fader. Du nævnte lige, Moses bekræfter, at han møder Jahve ansigt til ansigt. 5. Mosebog. Jakob.
Jakob bekræfter han. Ja, 5. Mosebog, jamen men det er i 5. Mosebog 34:10, ikke? Der står det klart og tydeligt. Og dem er der flere på. Så ingen har set faderen. Det er der så 3, der har i hvert fald, som vi har fundet frem til, hvor det står klart og tydeligt i Gamle Testament. Så det er igen sådan endnu en bekræftelse på, Jahve er ikke faderen. Ja, det er jo i hvert fald her, hvor vi begynder at stille spørgsmål. Hvordan kan det være? Altså, fordi vi må jo gå ud fra, altså Jesus siger til os, det er ham, han kommer med sandheden. Han vil jo ikke lyve for os. Så når han siger, at ingen har set faderen, så må vi gå ud fra, at det også er sandheden. Og så er det jo mærkeligt, hvis der er nogen, der har set faderen. Og noget af det, vi vil komme ind på også i dag, det er netop at prøve at vise jer nogle flere eksempler, som det her med, at Jehova ikke er den, han udgiver sig for at være. Og jeg er den overbevisning, at faderen og Jehova er 2 forskellige. Og det kommer vi ind på. Har du fundet? Ja, der er et eksempel her. Jeg har flere, men kapitel 42 i Jobs bog. Job svarede Herren, og så springer vi længere ned. Jeg havde hørt rygter om dig, men nu har jeg set dig med mine egne øjne. Ja. Ingen har set faderen. Jeg har set dig med mine egne øjne. Okay. Og som sagt, så gælder det samme Jakob og Abraham. Ikke for noget med dine briller, de sidder bare pivhammer. Ja, det er fordi, de er brækket, så jeg har lige ved dem sammen tidligere. Jeg læser og var det den der ikke, flade, du fik tidligere? jeg læser ikke det hele. Jeg læser kun nogle uddrag af det. Men et af de elementer der i kapitel 32 i 5. Mosebog, jeg sætter det lige i kontekst først, inden vi begynder at læse det. Det vi er nået frem til, som er sådan, hvad skal man sige, den store afsløring, og det vi så fandt frem til forleden dag, det er situationen, hvor det sker, det jeg vil beskrive nu. Det er følgende. Hvorfor kom Jesus? Er der nogen, der kan give et bud på, hvorfor Jesus han kom? Det var han skulle da redde os fra synd. Ja, han skulle redde os fra synd. Ja. Det er sådan noget, man typisk hører. Ja. Han netop køber os fri. Men han kom for at købe os fri. Fra djævlen. Lige præcis. Og hvem har været underlagt djævlen? Jamen, hvem kommer Jesus til? Hvem kommer Jesus til? Hvem er det, han kommer til? Jøderne. Yes. Hvem tror jøderne på? Hvem er jødernes? De står både, det er deres fader, det vil sige, det er ham, der har skabt dem. Israel, Jakob og Abraham selvfølgelig. Men det er også deres Gud. Hvem er deres Gud? Det er Jehova. Det er Jehova. Kan I se? Efterhånden. Min fader, ikke jeres fader, og så videre, og så videre. Ja, det begynder så småt at hænge sammen, ikke? Jo, det er i Johannes evangeliet kapitel 8. Der fortæller Jesus direkte. Jeg kan lige finde den frem. Mens du finder det, så går jeg lige videre med, hvorfor ja. Det var lige noget, jeg ved ikke, om jeg siger det spørgsmål, eller det ved jeg ikke. Men altså, du sagde, hvem var det, Jesus han kom for? Og så kunne man jo godt tage den helt tilbage til Adam, fordi Adam han faldt jo for noget, eller han gik ud af noget, som, altså det er bare det er bare min opfattelse, ikke? Mm-hmm. Der var nogen, der skulle købes fri. Mm-hmm. Det har vi lige sagt. Men så skal man også forstå, hvorfor var det, at de skulle købes fri? Og hvorfor er det, at han skulle betale noget med hans blod? Yes. Altså, fordi så snakker vi jo, blod, det er jo noget med pagt at gøre. Det ser vi også tidligere, altså i alt det her tidligere med. Altså den kan man tage langt ud, ikke også? Men blod, det er der, hvor der er covenants, altså det er der, hvor du har en pagt. Ligesom at du har en pagt med en mand og en kvinde, så kan du have en pagt med Gud. Og så skulle Gud så give sit eget blod. Det er sådan, jeg forstår det. Men Men det tror jeg simpelthen er en historie, vi har fået fortalt. Det er
Fordi at Jesus, han blev ved med at gå rundt og fortælle, hvem er Jehova. Altså Jesus, han gik jo rundt, og det er også det, vi vil vise jer her i aften, hvad det var, Jesus, han faktisk gik rundt og sagde om Jehova. At han begyndte faktisk at blive farlig, og Jehova prøvede faktisk at omvende ham rigtig mange gange. Eller ikke mange gange, men han prøvede i hvert fald at få Jesus til at tilbede ham. Og det her, det kommer man til at se tydeligere, når vi nu her i aften prøver at belyse for jer, hvem Jehova er, og hvem Jesu far er, som er noget af det mest grundlæggende for faktisk at forstå teksten og forstå, hvad det er, Jesus han siger, og hvorfor han kom. Altså han kom heller ikke kun for jøderne, men han kom primært for jødernes skyld, fordi det var dem, der var trælle under Jehova. Og faktisk så havde alle hedningen, de havde det faktisk meget bedre end alle de her jøder, hvor de jo også, altså ikke engang, altså de havde fået de 10 bud, men så fik de jo også Talmud, altså de havde jo, altså de der love, de har, de fylder jo, 2 meter eller sådan noget med alle de love og regler og så videre. Altså hvis du er jøde, altså du kan ikke være perfekt i Guds øjne. Og det er blandt andet også, at Jesus, han var perfekt. Og det var også derfor, at han var farlig, fordi at han rent faktisk kunne komme ned og befri jøderne. Og der tror jeg faktisk, vi snakker meget om de her 2 vidner. Og der tror jeg faktisk, at vi ser, hvordan det her med, at Elias og Moses viser sig, både op på Hermonbjerget, da han bliver oplyst, men også viser sig, da han stiger op i himlen. Der ser man også 2 skikkelser på samme måde, som man gjorde på Hermonbjerget. At de har været de 2 vidner, der har bevidnet, at Jesus var perfekt, og derved kunne han komme op i himlen som det slagtede lam, og derop kunne han få lov til at åbne sejlet med de 7 sejl som den eneste, fordi han var perfekt. Og der har været 2 vidner, som også har været Jehovas folk. Det er de eneste overlevende fra den oprindelige slægt, som har oplevet Jehova. Og nu kommer vi så endelig til kapitel 32. Men konteksten for kapitel 32, og nu kommer svaret på, hvad kom Jesus for? Og det er ret interessant, og sådan er det hver gang, jeg sidder og taler med kristne, så spørger man det her, som er måske det vigtigste overhovedet, hvorfor kom Jesus? Og så kigger folk sådan lidt rundt omkring, frels vores sønner. Hvor står det? Han kom for, det ved jeg ikke, for at vise os vejen. Ja, jo, altså det er jo ikke forkert, men det var ikke derfor, han kom. Han gjorde alle de andre ting, det er fuldstændig rigtigt. Han kom for at løskøbe fra en kontrakt. Der var en kontrakt, en pagt, som du siger, som kun kan løskøbes med blodet. Og den kontrakt, det er, hvor Jahve han overtager herredømmet over slægten. Så fra deraf er de jo forbandet, så der er jo 163 i Moseloven, så der er nogen, der har regnet på, at hvis du lever et fuldstændig anstændigt liv, så bryder du som regel 3 love hver dag. Så ingen kan gøre det. Og der ser vi jo også i Johannes åbenbaringen, at der bliver stillet det her spørgsmål ved englene. Hvem kan åbne sejlet? Hvem kan opløse den her kontrakt? Og så kigger de på det slagtede lam, og så er der jubel. Fordi det er der kun én, der kan. Så han kommer for at løskøbe os for det ejerskab, som de er blevet forbandet under. Og det kan kun han, fordi han er den eneste, der kan opfylde alle lovene. Han har ikke en syndig tanke, han gør ikke en syndig handling, han er menneskefølt, osv. osv. I Daniel 12:89, der står der, sådan apropos der, hvor vi er i dag, ordene er lukkede og forseglede ind til endetiden. Og nu synes jeg ligesom ordene, de begynder at blive levende, og vi begynder at få en forståelse for, hvad det er, det egentlig handler om. Så det passer meget godt med, at vi er i endetiden. Og så står der en videre lidt længere henne,
og kun de indsigtsfulde forstår. Så er det jo godt, at vi alle sammen er ved at blive indsigtsfulde, så vi kan forstå ordene. Og kundskaben skal blive stor. Så det er jo det, vi håber på at gøre. Men det er simpelthen en kontrakt ved overdragelsen af Elohim, og det sker i kapitel 3 i Exodus, 2. Mosebog. Det skal vi nok komme ind på. Og så igen i kapitel 3, vers 4 eller 7, og så sker overdragelsen i vers 15. Det der, hvor Gud han siger, jeg er den, jeg er, hvor han i virkeligheden siger noget helt andet selvfølgelig. Ja, ifølge Septuagint, så siger han, i Septuagint-udgaven, der siger han, I am the being. Så her igen er der også en helt anden entitet eller personlighed involveret i den her overdragelse af israelitterne til Jehova. Og det er altså åbenbart noget, hvor der er rigtig mange involveret. Men jeg synes, lad os nu lige tage den der kapitel 32, og ikke nogen andre omveje nu. Fordi, men det er vigtigt at have kontekst. Det er vigtigt for os at kunne forklare det her med den brændende busk. Så det synes jeg lige, og da du har den danske udgave, så får du æren af at læse det. Jeg springer lige ned sådan til vers 6. Er han ej din fader og skaber, den som gjorde og dannede dig? Nu stopper jeg lige igen, fordi det der med at gjorde og dannede, dem der har set min tidligere video, der vil de vide, at der er jo 2 skabelsesberetninger, 2 skabelser, der finder sted, kapitel 1 og kapitel 2. Og i kapitel 2, der danner han, og ikke skaber, men danner og laver. Og man danner og laver kun noget af noget allerede eksisterende. Hvis du skal lave en lerkrukke, så bruger du noget eksisterende ler, og du bruger noget eksisterende ild til at brænde den. Når du skaber noget, så gør du det ud af ingenting. Det er ren, rå kreativitet. Elohim kapitel 1 skaber, og det er et andet ord, der bliver brugt. Og i kapitel 2, der er det så danner og laver. Og det er det samme, der står her. Så det, der sker her i kapitel 32, det er Moses sang. Så vi er i slutningen af 5. Mosebog, vi er i slutningen af Toraen, ikke? Eller de 5 Mosebøger. Og Moses har fået at vide af Jahve, at i øvrigt, så kommer du ikke til at nå til det land, jeg har lovet dig, og som jeg har underlagt dig alle de her krav og prøvelser og genstridigheder, og alle de der forfærdelige ting, du er blevet udsat for, alle de der mange tusinder af dine landsmænd, der er blevet slået ihjel herude i ørkenen. Det land, det kommer du jo ikke til at se, selvom jeg har sagt 100 gange i løbet af de foregående 4,5 bog, at det er en evig pagt, og det skal du få, og det er dit lovede land, og så videre, og så videre. Det står der mange gange. Så siger han til ham, jo, det kommer du ikke til at se. Jeg slår dig ihjel inden. Du dør inden. Og så er det, Moses han stiller sig op og synger den her sang, eller laver den her tale. Og den her tale, det er for at fortælle hebræerne, hvad der er sket. Så det er at fortælle dem om salme 82. Så det er det, der sker i kapitel 32. Det er, at Moses, han fortæller dem. Og han siger til dem, kom fortidens dage i hu, agt på henfarne slægters år. Så det er noget med fortiden, forhistorien, noget der er sket forud. Der er ikke noget, der er skrevet ned her. Så det eneste skriftlige bevis, vi har på det her, det er, at vi har skabelsesberetningen, vi har salme 82, og så har vi Moses fortælling om det her, hvor han siger til dem, I skal tilbage i historien for at forstå, hvad der er sket. Det er jeres fædres slægter, der kan fortælle jer om det. Spørg din fader, og han skal berette. Dine gamle, de skal fortælle dig. Da den højeste, Elion, gav folkene eje, satte skel mellem menneskenes børn, bestemte han folkenes grænser, eller nationernes grænser, efter tallet på Guds sønner. Men Jahves del blev Jakob. Israel blev hans tilmålte lod. Og det er jo også det, der jo også er interessant her, det er, at her
der får Jehova israelitterne. Hvad er det, jøderne de også bliver kaldt? Det udvalgte folk. De er ikke udvalgte. Altså, de er simpelthen, Jehova han har vundet dem i et terningespil, i princippet, ikke? Og så har han jo så været faktisk også uheldig at så få et folk uden et land, uden jord. Ja. Det var bare lige en indskud. Men er det ikke interessant? Altså det her, det er jo en af kerneteksterne i Bibelen, 5. Mosebog, ikke? Jeg er sikker på, at vi alle sammen på et eller andet tidspunkt har læst den. Men fordi vi altid har blandet, og der står jo heller ikke Jahve eller Jehova, ikke? Der står Herren. Men så er det, at vi går ind og slår op og ser, hvad står der i de oprindelige tekster, så vi kan finde ud af, hvem det er, der tales om. Og så siger alle folk, men det er jo bare forskellige betegnelser for Gud. Vi kalder ham Gud, vi kalder ham den højeste, vi kalder den mægtige, den almægtige osv. osv. Nej, forskellige ord med forskellige henvisninger. De bliver brugt i forskellige kontekster. Og lige så snart man får styr på dem, så begynder hele puslespillet at løse sig. Ja, Lene? Jeg har spekuleret på, fordi jeg har kun hørt rygter om din video. Jeg har ikke set den. Jeg har spekuleret på, om det jødiske eller det gamle hebraiske sprog, om det var så rigt, at man havde forskellige udtryk for, hvornår en person var kærlig, var ond, var jaloux osv. Og brugte det til at betegne Gud. Fordi at hvis vi går tilbage til, da Josef var i Egypten, der var der kun én Gud, og det var så stærkt, at de troede på det, at selv, lige tidsmæssigt er jeg ikke 100% sikker, men der var i hvert fald en farao, der tog den tro til sig, og blev virkelig miskredit, fordi han ødelagde alle templer. Ikke også? Så det der med, at Gud er én, Altså Gud er vigtigt, i hvert fald for min måde at se Gud på. Ja. Vil du eller skal jeg? Men det var den sprogmæssige nuance på, fordi danskerne har jo meget fattigt sprog. Der er ikke så mange nuancer. Nej, vi er fattige på ord i Danmark. Sådan som jeg ser det, og som der også står her i 5. Mosebog, kapitel 32, så bliver de, og så i salme 82, hvor de bliver delt ud i 70 nationer. Så det vil sige, de her Elohims, de her guder, hvor Jehova han er en af dem, og det vil sige, der er så også Elyon, som er over Jehova, som også viser, at Jehova er ikke den øverste og den højeste og den almægtigste. Det er Elyon, som er i det her guderåd. Og så man sige, der er jo så meget mange Elohims rundt omkring på jorden. Og der kan jo godt have været nogen, som... du tænker, at den her specifikke farao, som har vendt sig om til Jehova, eller tænker du på det her, at man har hørt om, at han så et eller andet og fik at vide, at der var én Gud? Er det det, du tænker på? Nå, fordi troen på, at der kun er én Gud, og alt andet ikke er guder, men måske mere som den forståelse, i hvert fald jeg har haft de sidste 40 år, eller 50 år næsten. Ja. Ikke også? At der er Gudes sønner, og der er keruber, og der er og så videre, ikke også? De forskellige skikkelser, der har forskellige rang. Og deri er Satan en af dem. Ikke også? Ja. Det er lidt mere enkelt at forholde sig til, uden at... Og så tænker jeg, om det er sprogmæssigt, at det andet kommer ind. Det giver jo ingen grammatisk mening. Jeg læser lige den her sætning igen. Jeg har lige læst salme 82, men sig endelig til, hvis jeg skal gentage den igen, fordi det er meget, meget tydeligt, det der står. Og grammatisk giver det fuldstændig mening og logisk. Men jeg vil gerne læse den igen, men det er ret tydeligt, og kontrasten mellem de forskellige guder er klar. Men jeg læser det lige igen. Da den højeste gav folkene eje
satte skel mellem menneskenes børn. Skulle du så måske sige Elion i stedet for den højeste? Ja, Elion. Ja, nu læser jeg bare, hvad der står. Ja, Elion. Det er så Elion, der gør det her. Bestemte han folkenes grænser efter tallet på Guds sønner. Men Herrens del, men Jahves del blev... Altså, hvordan, hvis det er Jahve, der gør det hele, som både er den højeste og Herren, hvorfor sætter Jahve sig op, skelner mellem menneskerne, og så siger, og Jahve i tredje person, han skal have Jakob. Nu skal han ikke have alle sammen, hvis han er Gud. Ja, jo, nu. Jeg har faktisk lige... Fordi det der er, det havde jeg faktisk tænkt mig at komme ind på senere, men det kan jeg jo komme ind på nu, fordi det går egentlig meget godt i tråd med dit spørgsmål. Det er, at vi jo ser, at Jehova, han er jaloux. Jeg tror, at det, der sker på et tidspunkt, fordi nogle af de spørgsmål, som jeg har stillet mig selv i nogle af alle de her mange år, det er, at hvordan kan Jesus fortælle os, at vejen den er smal, og der er få, der finder hjem igennem ham til Gud Faderen. Og hvordan kan det være, at vi i Johannes åbenbaring kapitel 13 hører, at alle folkeslag, rige og fattige, altså hele baduljen, de tilbeder den gamle drage. Det må der være en årsag til, at vi sidder her i dag, og måske faktisk alle sammen er blevet bedraget. Og jeg tror på et tidspunkt, fordi vi ser jo, da Jehova han tager israelitterne ud af Egypten, der går ikke engang 40 dage, så beder han om en folketælling. Han vil gerne vide, hvor mange mænd der er i forsamlingen, fordi han vil gerne lave en hær, fordi han har ikke noget jord til de her folk. De har ikke noget sted at bo. De skal have et land med mælk og honning osv., the promised land. Så han laver en hær ud af de her israelitter for at kunne komme og så erobre noget jord. Og han vil ikke have, at hans folk de jo mænger sig med andre folk, fordi de har nogle andre guder. Men det, der jo faktisk også er interessant, det er jo, at i dag, der er der jo cirka sådan 1,5 tribe tilbage af de oprindelige tribes, som jo egentlig også på en eller anden måde enten er blevet slået ihjel eller vendt Jehova ryggen. Men jeg tror, at der er sket det, at på et eller andet tidspunkt, så har Jehova faktisk slået ret mange af de andre Elohims ihjel og faktisk besidder hele den her verden. Og noget af det, vi også hører, det er jo faktisk ret interessant, at vi ser Jehova, han tilbyder Jesus, eller hvad hedder det, slårøvel, han tilbyder Abraham blandt andet, at alle, altså din sæd, den skal fylde hele jorden, og din slægt skal være over det hele. Der er også en anden en, hvor han lover, at slægten også skal... Og det gør han mange gange, at de skal blive som sandkorn, som havets sand. Ja. Og det er masser. Ja. Og det der jo så også er interessant i fristelsen af Jesus, hvordan kan djævlen tilbyde Jesus hele jorden, hvis også Jehova kan tilbyde hele jorden. Altså der er bare sådan en masse ting, der har rumsteret op i mit hoved, hvordan de her ting de kan lade sig gøre. Og det kan det nu ved i den tidsalder, vi lever i. Altså tænk på 6 milliarder mennesker på den her jord tror på Jehova. Enten gennem kristendommen via Jesus, fordi de tror, at Jehova er Jesu far. Så med 6 milliarder mennesker, der tror på Jehova, så er vi faktisk næsten henne i Revelation kapitel 13, hvor alle tilbeder dyret. Ja. Noget andet, sådan en anden ting. Jahve, han siger hele tiden, mit folk. Han taler hele tiden om nationer. Han får jo også tildelt, vi har læst det 2 gange nu, ikke? Han får tildelt et folk. Hvad siger Jesus? Mine børn. Det er et familiært forhold. Det er ikke en kontrakt. Et folk hører under en statsminister, en nation, en regering.
Det er en kontrakt, om man vil. Det kalder Thomas Hofstad, den sociale kontrakt. Et gudsforhold, som er indeni og bygget på kærlighed. Det kommer vi ind på en masse eksempler. Det er noget helt andet. Det er ikke noget, du finder igennem at blive straffet og udnyttet og truet. Det er noget, du finder igennem dit indre og finder frem til en kærlig Gud. Det kommer der meget mere af. Men det er jo det, Jesus fortæller os hele tiden. Det her, det er noget helt andet, vi har med at gøre. Så han har et folk. I øvrigt, hvis jeg lige skal provokere en lille smule, så... Okay, 5 minutter til en pause? Ja. Eller? Ja. Så den højeste i vers 8 her i kapitel 32, det er Elvion. Hvis man går tilbage til det oprindelige, det er jo så ham, der delegerer folkene, okay, som vi lige har læst. Det er ham, der delegerer folkene ud og giver de der 70 forskellige guder, giver dem ejerskab af forskellige folk, og Jahve, han får så israelitterne, eller hebræerne. Hvis du slår det navn op, eller det ord Elvion op, og går helt tilbage, er der nogen, der tør gætte, hvad det så er? Det er Allah. Så bliver der stille. Det betyder ikke... Prøv lige at sige igen. Det der Elvion. Ja, den højeste. Ja. Vi havde det i kapitel 82, salme 82 også, hvor den højeste træder frem for en gudforsamling og siger, hvor længe skal det her blive ved? Hvor længe skal uretfærdighed regere? Hvor længe vil I blive ved med jeres skændsel på den her jord, og det I gør ved folk? Ikke? Nu må vi se at få ryddet op i det her. Ja. Og så står der den her. Nå. Det betyder ikke, at det er islams Allah. De har jo bare brugt det samme titel, fordi det hebraiske er ældre. Men det er bare interessant, at når du kan spore et ord, det er jo det, der har været pointe hele tiden, at man skal studere ordentligt. Når den, der står den højeste, og det er på hebraisk, det er Elyon. Når den oprindelige, ord eller betegnelse for Elyon, det er Allah, så er det i hvert fald ikke Jahve, der er den højeste, eller Gud, det vil vi forhåbentlig enige om. Men det er bekendt jeg til Allah. Men han får delegeret det her. Så det er et eksempel på, at hvis man søger og graver, så finder man frem til nogle helt andre ting. Der står i vers 12, Jahve var det eneste fører. Nu taler han om Israel, efter han har fået det overrækket. Ingen fremmed Gud var hos ham. Han skal altså være den eneste Gud. Men hvis du skal være den eneste Gud, så betyder det altså også per definition, at der er andre. De ofrede til dæmoner, der ej er guder. Til guder, de ej før kendte til nye, og det ord, det er karop. Det betyder beslægtede, relaterede folk, der står tæt på, som nys var kommet frem. Det er altså nye guder, der pludselig er trådt til. Og som ej deres fædre frygtede. Så Men det, der også er interessant, det er jo faktisk, hvor mange paralleller der faktisk også er til hele de græske guder, hvor Elohim i princippet kunne være det, der svarer til titanerne, og hvor olymperne, de er jo gudesønnerne. Så der er, altså, og det er noget af det, jeg også synes er spændende, det er jo at prøve at grave, fordi alle de her guder, de har jo kommet ud over hele jorden, og vi kan jo se, altså med arkæologien, at hvor man lige pludselig kan se, at der er nogle statuer af nogen, der står med en eller anden grankogle over i Sydamerika, og så kan man grave det op nede i Egypten, eller helt ude i den anden ende af Kina, at der har jo været noget, der har holdt det hele connected, og det kan jo godt være den her Elyon, som har været den øverste i det her guderåd. Men jeg tror som sagt, på et eller andet tidspunkt, så har Jehova taget pladsen som King of Kings. Så han er blevet den øverste Gud. Hvornår det præcis er sket, det kan jeg ikke sige. Så. Men vi skal snart have en pause.
Og så vil vi lige, tror jeg Kasper og jeg lige, hvordan vi kan opsummere det her, så vi også kan komme ind med noget sådan lidt mere. Ja, der er i hvert fald nogle ting, vi lige mangler at få på plads. Og så vil jeg bare lige sige, hvis nogen skulle være i tvivl, jeg tror på Jehoshua, jeg tror på Gud Faderen, og det er også derfor min hjemmeside, den hedder Hjemrejsen, fordi at vejen går gennem Jesus, og min mission er at grave og finde ud af, hvem er hvem, og sikre mig, at når jeg sender mine bønner afsted, at de kommer det rette sted hen. Fordi som vi også kan se i Revelation 13, og som Jesus også siger, at så er der rigtig mange, han ikke kender, fordi selvom de har bedt i hans navn. Derfor er jeg også begyndt at sige Jehoshua, fordi det var egentlig hans oprindelige navn, og ikke, der er nogen, der bruger den kortere version. Nu kan jeg faktisk ikke engang huske, hvad den kortere er, fordi Yeshua, ja. Men hvor jeg så siger Jehoshua, fordi det skulle være den oprindelige udgave af hans navn. Ja. Skal vi tage en pause? Vi tager en Ja. pause. I et kvarters tid. Ja. Skal vi ikke sige det? Kvarter. Så tager vi et pas til bagefter. Det var noget, jeg faktisk der kom en Og det er bare så spændende. Jamen, det er dejligt at høre. Dejligt at høre.